Nej, så skal du huske ikke at afbryde mig. Goddag, og velkommen til historiehjørnet. Jeg er historiehjørnet. Hun er heller ikke. Så, ikke nu, Henrik. Og jeg svarer på historiske spørgsmål. Ja, og alle mulige andre spørgsmål. Fra jer, se og... Ja, og jeg er tilfældigvis faldet over... Dem! Ikke nu, Henrik. Alle disse breve går faktisk på det selv samme spørgsmål. Og det spørgsmål, der lyder... Kære Jørgen, hvad er meningen med livet? Ja, og jeg er tilfældigvis faldet over... Dem! Ikke nu, Henrik. Det kommer vi til. Undskyld igen. Meningen med livet er vel nok et af verdens største spørgsmål. Mennesket har jo alle dage forsøgt at finde svaret på netop det spørgsmål. Og svaret er vel nok et af verdens bedst bevarede hemmeligheder. Til dato! Ikke sandt, Henrik? Jo, og jeg er tilfældigvis faldet over en filmrulle, som giver svaret på det spørgsmål. Og jeg slog faktisk foden godt og grundigt, da jeg faldt over den. Ja. Og jeg kan da som historiker bekræfte, at det er den højt respekterede professor Gabold, som i denne til dato hemmeligholdte filmstump, giver svaret på, hvad meningen med livet egentlig er. Lad os se en gang. Skal jeg starte nu? Ja, værsgo, lille Henrik. Ja, tak, tak. Det er jo mageløst. Takket være disse potteskår, som vi netop har udgravet her i det sydøstlige Albanien, så får vi nu svaret på et spørgsmål, som har plaget menneskeheden i generationer. Netop spørgsmålet om, hvad meningen med livet er. Og hvis man kigger på disse runer, så er det jo ganske tydeligt at se, at meningen med livet... Au! Au! Hvad nu, Henrik? Au! Min næse sidder fast i apparatet! Sikke en redelighed. Hvordan i verden var du da ad med det? Jeg var bare så spændt på at se, hvad svaret var på meningen med livet. Og så kom jeg lidt for tæt på med næsen. Nu får vi aldrig svaret på, hvad meningen med livet er. Men må ikke meningen med livet er at få sig et godt grin hver dag? Og det har du da hjulpet os med, dit tossehoved. Og kan man ikke finde på noget at grine af selv, så kan man altid ringe efter Henrik. Jamen, tak for i dag. Tak for det, Henrik. Jamen, hjælp mig. Der fik du vist rigtig nok ørene i maskinen, eller næsen.